Nu er det en udsøgt fornøjelse at kunne præsentere Jonathan Spang! Tusind tak! Tak skal I have! Tak fordi jeg må være en del af 1. maj, Arbejdernes Internationale Kampdag. Og selvom vejret ikke er til proletarisk frihedskamp, så lad os stå sammen og drikke de øl og forsøge at glemme, at alle arbejdspladser i sidste ende skal flyttes ud af landet. Det er ikke bare arbejdernes kampdag. Det er arbejdernes internationale kampdag. Så husk, drik også en Heineken. Og lad være at smide flasken for langt fra jer, for der er nogle internationale arbejdere, der gerne vil samle dem op. Så fik vi sluttet overenskomstforhandlingerne. Eller gjorde vi? Det var lidt som tv-serien Lost. Jeg blundede lidt i afsnit 4 og kom aldrig rigtig på igen. Det er som at vågne dagligt til en generalforsamling i min andelsboligforening. Men hvor punktet eventuelt bare varer 12 stive klokketimer. Så må I skulle give slip på den gratis frokost, så vi andre er fri for at høre om det pis. Og fri mig også for udtrykket musketered. En for alle, alle for en. Med mindre man er Dennis Christensen, så lyder den mere, who gives a shit, jeg skal på pension nu, bitches. Måske skal vi også droppe ideen om, at det hele skal forhandles samtidig. Smid dog djøfferne ind under bussen. Lad dem strække selv alene, så finder vi også ud af, hvor nemme de er at undvære. Men 1. maj er skøn! Det er den dag, hvor man kan se alle de små foreninger poppe op. Små grupper, Ølejerbevægelsen, Københavns Esperanto-klub, SF. Et parti, der er så marginal en parentes, at der nærmest ikke er nogen, der gider være formand. I andre partier er det en blodig kamp. I SF er det sådan, hey, er det ikke ved at være din tur, Pia Olsen Dyhr? Og det er jo ikke, fordi det går bedre på resten af venstrefløjen. Enhedslisten, de har rotationsprincippet. Det går ud på, at man skal skifte stol, hver gang nogen nævner Morten Kabels dobbeltløn. Alternativet, man til ineffektivitet. De har en regel om, at mænd og kvinder skal skiftes til at tale. Der har Socialdemokraterne altså en bedre ordning. Der er det kun Mette Frederiksen, der taler, og alle andre, der gentager. For 2 år siden stod Mette Frederiksen på den her scene og sagde, at vi skulle behandle imamerne, som vi behandlede nazisterne. Jeg ved ikke, om hun mente, at vi skulle overgive os til dem og samarbejde, indtil englænderne kommer og befrider os. Afslutningsvis, så vil jeg ønske Karl Marx tillykke med de 200 års fødselsdag. Hvis han kiggede ud af Fælledparken i dag, er jeg sikker på, at han ville sige, lortevær. Og dernæst, hvem er dog dem, der samler flaskerne? Har vi fået en helt ny klasse under arbejderklassen? Det er jo decideret genialt. Glædelig 1. maj!